dejligt, at vi kan være sammen igen. Og jeg er her på grund af et afbud. Så. Men det har jeg faktisk rigtig godt med. Fordi vi skal fortsætte med at tale om Guds rige. Og sidste gang, der talte vi om nøgler. At Jesus, han siger til Peter, jeg vil give dig nøglerne til himmeriget. Og så tænker man, wow, det var ikke så lidt. Men det er ikke bare fordi, det var Peter, der sagde lige præcis det rigtige på det rigtige tidspunkt. Han sagde nemlig det rigtige, men han sagde det, sagde Jesus. For det har han ikke selv fundet på. Det var noget, som hans himmelske far havde vist ham. Og her i Matteus evangelie 16, der læser vi den her beretning, hvor Jesus han spørger sine disciple, hvem siger mennesker jeg er? Hvem siger I er? Og Peter han siger, du er Messias, du er Guds søn. På hverdagsdans der står der, det har du ikke fra mennesker, Peter, men min far i himlen har åbenbaret det for dig. Og derfor siger jeg dig, du skal hedde Peter. Og på den klippegrund vil jeg bygge min menighed. Og djævlen vil aldrig kunne få magt over den. Og jeg vil give dig autoritet i Guds rige. Det du sætter en stopper for på jorden, er der sat en stopper for i himlen. Og det du åbner op for på jorden, er der åbnet op for i himlen. Wow. Alt sammen på grund af, Peter fik en åbenbaring. Og vejen ind i Guds rige, det er gennem Jesus. Og for at vi kan forstå, hvem Jesus er, så behøver vi at få en åbenbaring af, hvem han er. Vi forstår noget, men vi forstår jo ikke alt om Gud. Slet ikke. Men vi har fået en åbenbaring. Jesus er Messias. Jesus er Guds søn. Og der var to disciple, der lige efter Jesu korsfæstelse og opstandelse. De vidste bare ikke, han var opstået. De gik på vejen til Emmaus. De to disciple, de gik og talte om Jesus. Og i deres øjne, så var det en fremmed mand, der slog følge med dem. Og de kunne forstå, at han ikke havde hørt alt det, der var sket. Og de forklarer ham, hvad der var sket. Og han åbner skriften for dem. Og så står der i den her beretning i Lukas 24, 31-32. Der åbnede deres øjne, og de genkendte ham. Og de sagde til hinanden, brændte vores hjerter. Ikke i os, mens han talte til os på vejen og åbnede skrifterne for os. Brændte vores hjerter ikke i os. Der var noget, der gav genklang, da de hørte Jesus tale. Da de var sammen med Jesus. Og jeg synes, det er så spændende at være en kristen, fordi det handler altså ikke bare om, hvad man forstår med sit intellekt. Det handler om, hvad du forstår gennem din ånd. Hvad du får åbenbaret. Og sidste weekend havde vi besøg fra Schweiz. Nogle af jer var på bibelskolen der. Werner Kniesel fra Schweiz. Og fredag aften sad vi sammen med ham nogle stykker. Og han delte sit hjerte. Ud fra noget Gud havde åbenbaret ham i skriften. Og det var ligesom. Da han begyndte at dele. Det var ligesom. Jeg kan sige som de her disciple. Brændte det ikke i vores hjerter. Da han stoppede, jeg sagde, bliv ved, du skal bare blive ved. Jeg kunne høre på ham hele natten. For det var som om, vi kunne høre himlen tale lige der. Og det har vi brug for. Vi har brug for åbenbaring. Og desværre så er kristendommen i Danmark blevet til en akademisk uddannelse. Det er blevet til noget, vi tænker, og nogle holdninger, vi har, og nogle traditioner. Men Jesus siger til Peter, jeg vil give dig himmerigets nøgler. Fordi du har forstået noget. Og starten og vejen til det her, det er, at vi forstår, at han er Guds søn. Jeg har sådan en lille klip med her, som egentlig bare er en lydfil også. Den skal vi lige høre, den skal køre i baggrunden, fordi I kender godt den her. Jeg kommer fra en tid i en barndom, hvor iPad, det fik man ikke bare sådan at lege med, eller man skulle finde på noget at lege. Altså, man skulle selv finde på noget at lege med, så man gik ud i naturen og sådan noget. Altså, jeg er ikke så gammel, at man sidder og leger med sten ude i haven og sådan. Det er ikke det. Men når vi er hjemme med mine bedsteforældre, så rodede vi ved deres radio. Der er sådan en stor radio, BO-radio.
Og så, hvis vi lige får den her lille klip op, så, jamen, på den her radio, der er for mange knapper. Og når I hører lyden, så kender I lyden. Det er Luxembourg. Det er Luxembourg. Og det er rigtig spændende. Hvis vi skruer lidt ned måske, så er det mere spændende. Det er rigtig spændende, fordi indimellem så kommer der noget tysk udtalelse, og der kommer lidt engelsk. Man drejer rundt der, og det er faktisk rigtig spændende. Man har nogle forestillinger i sit hoved, hvordan det her det er. Kender I det? Det gør jeg, som er på min alder, I kender det. AM, det lød sådan der. Hvis vi slukker for det der, fordi det jeg fortæller jer, det er, når man trykker på FM. Så er det en helt anden historie. Det er Danmarks Radio. God aften. Og så taler de bare tydeligt. Man kan høre, man kan forstå. Og nu begynder man at forstå, hvad de snakker om. Det var meget spændende. Og der er rigtig mange mennesker, der går omkring i Danmark og siger, det er spændende det med guder. Det er så lidt mystisk. Vi forstår det bare ikke. Men du og jeg, vi er ligesom Peter. Vi er kommet dertil, og vi har set Jesus som Messias. Han er vores frelser. Han er opstået fra de døde. Han er her. Og det er der, det bliver rigtig, rigtig spændende. Nogle spørger, hvorfor sidder I? Hvorfor siger taleren nogle gange i frikirkerne? Sig amen eller amen. Så skal folk sige amen. Er det fordi, han er ved at gå i stå, og så skal man ligesom hjælpe ham i gang? Og hjælpe ham videre og bekræfte ham i, det er godt nok det, du siger, kammerat. Du skal bare fortsætte. Vi siger amen for ligesom at få dig til at fortsætte. Nej, det man faktisk skal sige amen til, det er det, som når det brænder i vores indre og siger, ja, det er sandt. Det ser jeg. Det forstår jeg. Det er amen. Det var et godt sted at sige amen der. Fordi det er faktisk det handler om. Det er det, der gør livet spændende. Det er, og når vi er sammen, når vi sidder sammen med Herren alene, når vi læser, så bliver det levende for os. Det bliver til åbenbaring. Og det er der, Jesus siger til Peter. Peter, det er der ingen mennesker, der har fortalt dig. Det er Gud, der har åbenbaret det for dig. Og derfor så vil jeg give dig himmelrigets nøgler. Han taler til os i dag. Himlen taler konstant til alle mennesker. Han taler til os i dag. Jesus siger, det er givet jer at kende Guds riges mysterier. Det vil sige, det som kan være som AM, men det er skrat, og der er sådan lidt Luxembourg over det. Gud ønsker, at vi skal høre det klart. Vi skal høre fra ham. Vi skal høre fra ham. På et tidspunkt så kommer, midt om natten står der i Bibelen, midt om natten der kom Nikodemus til Jesus. Han var akademiker, lært. Der var noget, tror jeg, hans hjerte. Han vidste, der er noget, jeg skal forstå, men jeg forstår det ikke. Han kommer til Jesus, han har set, hvad Jesus har gjort. Han kommer til ham om natten, det vil sige, han ønsker ikke, der andre, der skal vide, at det her møde finder sted. Men Jesus, han mødes med ham alligevel, og der sidder de sammen. Og så siger Jesus til Nikodemus, han siger det i Johannes 3:3, den Nikodemus, der ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige. Og Nikodemus, han tænker, som vi intellektuelle mennesker tænker, hvordan kan man komme ind i mors liv igen? Han begynder sådan at sige, Jesus, jeg forstår ikke rigtigt, hvad du snakker om. Og Jesus, han siger, du bliver født. Normalt. Men det er også en åndelig fødsel. Det er noget, som kun Gud kan gøre. Og når det finder sted, Nikodemus, så er du født på ny. Og det er fantastisk. Det er en af Guds riges store mysterier. Hvordan bliver man født på ny? Og Peter, han er rigtig godt på vej her, fordi han siger, du er Guds søn. Nikodemus, han forstår ikke det her, men Jesus, han sidder her sammen med ham og forklarer ham. Du må fødes på ny, Nikodemus. Det er en åndelig fødsel. Det er noget åndeligt, som sker. Vi bliver født på ny. Vi bliver en del af familien. Det ved vi alle sammen. Åh, vi er Guds børn. Dejligt. Det vil vi gerne høre mere om, for det er dejligt at høre. Jeg er en del af Guds familie. Han er min himmelske far. Men der sker også noget andet, som vi nogle gange glemmer, det er,
Vi bliver født ind i et rige. Vi bliver en del af Guds rige. Jeg er født her i Danmark, så jeg er dansk statsborger. Det blev jeg gennem fødsel. Mine forældre emigrerede ikke hertil, men jeg blev født ind her. Og der står i Efeserbrevet 2, vers 18-19, for gennem ham, altså Jesus, har både vi og I i én ånd adgang til faderen. Så er I da ikke længere fremmede og udlændinge. I er de helliges medborgere og hører til Guds husstand. Læg mærke til, at der står to ting her. Vi er både medborgere, og vi hører til i husstanden. Vi er både borgere i Guds rige, og vi er børn af ham. Halleluja. Noget, som har gjort utrolig stort indtryk på mig de senere år, det har været det her personlige møde med mennesker, som er flygtet fra noget. Mennesker, som er flygtet for at redde livet. Jeg har en rigtig god ven fra Afghanistan. Vi skrev sammen her i morges. Han er i Tyskland nu, og først var han i Danmark. Og han havde ét ønske i livet. Han havde ét ønske. Det var at få lov til at blive her. Det forstår vi ikke. Fordi vi er vokset op, vi er født her. Så når vi vågner om morgenen, det første vi tænker, det er ikke, tak Jesus, jeg er i Danmark. Nej, det første vi tænker på, det er, jeg ved hvordan vejret er, måske. Det er sådan nogle helt banale ting, vi tænker på. Men de her mennesker, de er optaget af én ting. Det er, jeg vil blive her. Jeg husker, da Maddie, han kom her til Danmark som muslim, blev kristen, blev døbt. Og til synlande, så dem, som bestemmer de ting, de i København, de mener ikke, han skulle blive her. De troede ikke rigtigt på hans historie. Så de ville sende ham tilbage igen. De ville deportere ham ud af riget. Og jeg sad med ham den dag, da han fik det at vide. Og jeg blev vældig ked af det. Jeg blev vældig oprørt og ked af det. Og straks begynder man sådan at tænke, jamen, jeg kender nogen, der har været i Kabul, og dem kontaktede jeg. Jeg fandt faktisk en pastor, som i al hemmelighed har en menighed i Kabul. Jeg fik fat i ham. Det var et fantastisk, interessant historie. Og sidde og skype med den her mand og tænke, så Maddie, når du bliver deporteret tilbage til Kabul, så skal du opsøge den her mand, og så må vi gemme dig der. Så gik han tæt på mig, så sagde han, jeg vil aldrig tilbage. Så var jeg klar over, okay, han vil gøre alt for at blive her. I vores del af verden. Og jeg tror nogle gange, vi misser noget. Vi ikke har forstået, hvor stort det er at blive en del både af Guds familie og hans rige. Vi er borgere i hans rige. Vi er her på jorden. Vi er her i Danmark, og det er vi glade for. Men vi er borgere i hans rige. Vi er medborgere i Guds rige. Jeg har mødt andre mennesker, som igen har flygtet, som har gået igennem masser af forfærdelige ting, for bare at kunne være her. Og det er svært at forstå, når man bare er født her. Og Gud han siger, mit rige er for alle mennesker. Men vejen ind i mit rige, det er gennem Jesus Kristus. Det er vejen ind i Guds rige. Og det der med, at noget er så værdifuldt, som de her flygtninge fortæller, og man kan mærke det, man kan se det. Det er så intenst. Det er så værdifuldt at være her. Jeg vil hellere dø, end ikke at være her. Så må vi også have det med Guds rige. Fordi vi gik fra mørkets rige til lysets rige. Halleluja. Og Jesus han siger sådan her i Matthæus 13. Han har forskellige billeder på Guds rige. Han siger sådan her. Himmeriget, Guds rige, ligner en skat. Der lå skjult i en mark, en mand fandt den, men holdt det skjult, og i sin glæde går han hen og sælger alt, hvad han ejer, og køber den mark. Igen, himmeriget ligner en købmand, der søgte efter smukke perler, og da han fandt en særlig kostbar perle, gik han hen og solgte alt, hvad han ejede, og købte
den. Alt det her, det var intet værd i forhold til den, den ene. Og Jesus siger, sådan er mit rige. Når jeg sidder sammen med Matti og taler med ham over Skype, eller hvordan vi nu kan snakke med hinanden, så tænker jeg, at det er som Guds rige. Der er én ting. Det handler om at være i det rige. Der er kun noget, vi kan give slip på, når vi ser noget, som er mere værdifuldt, end det, vi holder fast i. Og der er rigtig mange ting, vi holder så krampfast i dag. Vi holder så fast i, som faktisk ingen værdi har. Men Guds rige, det har sand værdi. Gennem syndefaldet, der mistede alle mennesker statsborgerskabet i hans rige. Og gennem Jesus, så er det givet til enhver, som tager imod. Som tager imod. Og Jesus, han siger i Matteus 6:10 i bjergprædiken, han siger, når I beder, så skal I bede sådan her. Komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, hvor det således være på jorden. Guds store vision, Guds store mission, det er at bringe himlen til jorden. Til Afghanistan. Til Nordkorea. Til Varde. Alle steder ønsker han, at hans rige skal bryde igennem. At det skal være repræsenteret. Og derfor så har vi i lang tid hengivet os til, hvad er Guds rige? Hvad er det, som vi må kende, som Jesus han siger? Vi må ikke kende til det, vi må virkelig kende det. Vi må være i hans rige, vi må færdes der. Og jeg har tænkt meget på noget, som jeg kalder det Guds riges værdier. Guds riges kultur. Fordi vi alle sammen kommer fra forskellige kulturer. Alt efter, hvor vi vokser op henne. Mange af os har en meget ens kultur, fordi vi kommer fra det her land. Paulus siger, at Guds rige, det er ikke mad og drikke, men retfærdighed og fred og glæde i Helligånden. På det tidspunkt, ind i den her sammenhæng, der siger Paulus, I går så meget op i, hvad der er rent og urent, hvad man ikke må, og hvad der er kultur, og hvad der er uden for kulturen. Men det er ikke det, Guds rige handler om. Det er ikke den form for kultur. Det handler om min ånd. Retfærdighed, fred og glæde i Helligånden. Og det handler ikke bare om, hvad vi spiser, men hvis man slår op i ordbogen, dansk ordbog, kultur, det kendetegner en bestemt befolkningsgruppe, der har en fælles levevis og en forestillingsverden om, hvordan det skal være. Og man fører kulturen videre fra generation til generation. Og når man rejser lidt rundt i verden, så møder man forskellige kulturer. Du skal ikke rejse så langt længere. I Esbjerg har vi fået rigtig mange skønne, skønne mennesker, som er kommet fra alle mulige nationer og arbejde her i Danmark. Som ingeniører og universitetslærer og sådan. Meget, meget spændende at lytte til dem. De klæder sig lidt anderledes, de spiser anderledes. Det siger de i hvert fald. Deres mad smager mere end salt og peber. Der er noget, der kendetegner kulturen. Og hvad kendetegner Guds riges kultur? For nogle måneder siden, starten af året, der var jeg på vej til Kenya. Og jeg elsker, når man ikke skal løbe igennem lufthavnen. Men man har god tid. Det betyder, at flyet er kommet til tiden og alt sådan noget. Og den her tur, den var bare god. Jeg var helt alene, og jeg havde først været i Billund. Og Billund Amsterdam, og så landede jeg i Dubai meget sent om aftenen. Og Dubai, lufthavnen, den er lidt anderledes end Billund. Den er lidt mere farverig. Og jeg synes, det er spændende det her. Nu gik jeg rundt, med min håndbagage på hjul, og gik og kiggede på mennesker. Jeg synes, det er godt nok spændende. Alle de her mennesker, der kommer fra alle mulige steder i verden. Og mellem alle de her hundredvis af mennesker, så jeg pludselig to mænd, der tog at tale sammen. Og så tænkte jeg, kan jeg vide, om de to, de er danskere? Har I prøvet det, når man er ude i den store verden? Så er jeg sådan lidt alene, ikke også? Jeg gik jo helt alene der, rejste alene. Tænkte jeg, nej, jeg ruller lige forbi, fordi det er der så mange, der gør jo. De stod og snakkede sammen, og jeg rullede rundt om dem sådan. Og ved I hvad?
Jeg fandt hurtigt ud af, at de var fra Danmark. Og jeg fandt også ud af, hvor i Danmark de var fra. Havde de skilt på? Nej. Deres kultur, den fortalte mig det. De var typoer. De var typoer. Og de stod og snakkede sammen i Dubai Lufthavn, og jeg trillede rundt der og tænkte, så sagde jeg bare sådan for sjov, nå, I er vist langt hjemmefra, siger jeg så. Så kiggede de så. Og så viser det sig så, at det var så sjovt. Dubai Lufthavn. At ham, jeg snakkede til der, fra Thisted, hans svigerinde var også på vej til Kenya og skulle undervise på samme skole, som jeg skulle undervise på. Er det ikke sjovt? Men de havde lige været på ferie. Et eller andet sted, jeg ikke kan huske hvor, langt, langt væk. Og de var på vej hjem, og de fortalte om, hvordan maden den var, hvordan vejret det var, og hvordan de der lokale mennesker, de havde overhovedet ikke styr på tid og sådan noget. Det var en helt anden kultur. Og du kunne mærke på dem, vi er glade for, at vi skal hjem til Thisted. De har haft en oplevelse med kultur, så vi stod der i Dubai i lufthavn og snakkede sammen. Og det var sådan ligesom at være hjemme i Danmark næsten. Hvordan kunne jeg kende dem? Vi har samme sprog. Men hvis jeg har kørt hen til mig og sagt, lev på streg og remoulade, så har de også sagt, det er en dansker. Er det ikke rigtigt? Jeg har et billede med. Jeg siger ikke, hvilket land det kommer fra. Vi skal lige prøve at se sådan et billede der. Kan I gætte, hvor det kommer fra? Ja, det er meget, meget svært. Det ved jeg godt. Jeg vil lige sige, ja, for at I får hjælp. Det er ikke København, okay? Er der nogen, der kan gætte, hvad det er? Hvad siger du? London. Næste billede. Ja, det er det. Hvorfor? Der er noget, der kendetegner det rige. Der er noget, der kendetegner deres kultur. Det er ufatteligt, at man kan komme til et land i Afrika, hvor englænderne har været. De gjorde det til en koloni for mange år siden. De kører i den forkerte side af vejen. Og de drikker te. Og de taler engelsk. Hvorfor? Fordi de engang var en del af det rige, som drikker te og kører i den forkerte side af vejen. De gør også mange andre gode ting, men der er nogle kendetegn ved deres kultur. Okay? Hvad gør vi, når vi ser et flag? Jeg har været i USA engang. Jeg har lagt mærke til, at amerikanerne, de kan godt lide deres flag. Ved du hvad, vi danskere, vi elsker også vores flag. Og når vi har fødselsdag, så rører det lige på lagkagen. Men amerikanerne, de har et noget anderledes forhold til deres flag. Det er altså ikke bare fødselsdagsflag, eller flag ved særlige højstider. Det er noget, som forbinder en nation fyldt med stater, som har en historie, der har betalt en pris for det der flag. Det kan være sådan der. Det hænger foran deres huse. Det kendetegner deres kultur. Og sådan kan vi blive ved. Altså bare det med maden. For mange år siden, der var jeg i Hviderusland i meget lang tid. Og jeg tænkte bare, ej, bare sådan en helt simpel leverpostejsmad med rugbrød. Det kunne være dejligt. Så kom der en dansker derover, og så siger han så, i en sen aften, så siger han, Frank, ved du hvad jeg har? Jeg har noget torskerogn, og noget remoulade. Jeg siger jeg bare, den der torskerogn, den blev delt, og den blev nyt med sådan en glæde. Det var fantastisk at sidde i Hviderusland, og så kom Danmark lige der, gennem maden. Jesus han siger, min mad det er at gøre min himmelske fars vilje. Jesus han gik omkring, og han viste os Guds rige. Han viste os, hvad det betyder noget. Og sidste søndag, det var så godt. Jens han læste op fra bjergprædiken, og Jesus han beskriver, sådan er Guds rige. Salige er de. Beskriver Guds riges værdier. Det skal være sådan, når der kommer mennesker forbi, uanset hvilket land, uanset hvor du befinder dig henne i verden, kommer du forbi en, som er kristen, så er der noget, der kendetegner den person. Og det er ikke leverpostej og remoulade, skulle jeg helst sige. Det er noget andet. Det er Guds riges værdier. Værdier afspejler det, der har værdi for os. Og ved I hvad? I vores land,
Og rundt omkring i verden, der er der en kamp om værdierne i øjeblikket. Og bare tag vores lille kongerige her i Danmark. De sidste par uger har der været en masse sådan proklamationer fra politisk hold, hvad der er værdier i forbindelse med en åbningstale i Folkekirken. Søndag i en gudstjeneste. Folketingets gudstjeneste. Ja. I har hørt om det. Der var masser af debatter. Og der var nogen, der sagde de her ord igen og igen. Igen og igen, der talte de om grundlæggende værdier om frihed og tolerance i Danmark. Det blev sagt igen og igen og igen. Og så tænker jeg, okay, her er der mennesker der i tv og radio og alle mulige steder, der skriver, dette er Danmarks værdier. Og så kan man spørge, hvor har de værdier fra? Det har man fra tidsånden. Den her verden, der er der en tidsånd. Og det er ikke Guds ånd. Jesus siger, at denne verdens fyrste, han betegner djævlen og hans modstander, denne verdens tidsånd, tidsånden siger nu, nu er det sådan her, det er. Men Guds rige, det er ikke sådan, at der er ingen opdateringer på den her. Altså, det er ikke sådan, at man, jeg har sådan en æbletelefon her, og der kommer så mange opdateringer. Det er helt utroligt. Hver uge, så skal man sige, okay, jeg skal have opdateringer. Det er ikke sådan, at med hvert år, så kommer Gud og siger, hey, jeg skal lige opdatere mit ord. Der er lige nogle ting, vi skal ændre på, fordi ja, nu har menneskerne igen ændret tingene. Så vi skal lige gøre det her lidt mere populært. Nej. Guds rige, Guds retfærdighed, det består til evigtid. Det er uforanderligt. Jesus, han er i går og i dag den samme til evigtid. Og derfor, hans værdier, de forandrer sig ikke. De forandrer sig ikke. Og det er, jeg tror, vi skal være meget mere frimodige. Vi skal være meget mere frimodige, og vi skal gå ud og sige, nu skal I høre om Guds riges værdier. Jeg skal muligvis tale med en, eller undervise en lærerklasse næste uge, og lærerseminaret. Og jeg tænker, jeg har fået en time, mand. Det er fantastisk. Hvad skal vi snakke om? Om arkitekturen i kirken? Nej, absolut ikke. Vi er så heldige i Esbjerg. Vi har ikke så meget arkitektur der. Det er bare ligesom, den var, som den var. Vi flyttede ind, og det var dejligt. Men vi skal tale om Guds rige, skal vi? Halleluja. Der er et rige, og det er her. Og det er vigtigt, at vi forstår, hvad er Guds rige for noget. Og der er en kamp om det her. Altså, Bertel Haarder for nogle år siden, der kom en genial idé. Han vil sige, der er noget, vi skal finde ud af. Vi er jo danskere. Hvad er vores værdier? Han fik over 2.400 forslag til, hvad danske værdier var. Og de satte sig ned, og de gjorde gruppen mindre, og så skulle man stemme om det. Der var mange, mange tusind danskere, der stemte om. Og til sidst så skulle man finde 10 værdier, der fortæller noget om danskerne. En af dem er hygge. Og så tænker jeg, okay, det var meget sjovt at læse det her. Men mennesker tænker over det. Mennesker proklamerer det. Og jo mere du siger det, jo større sandhed bliver det. Hvis vi tier stille med Guds riges værdier, hvis vi tier stille med, hvad er Guds rige, jamen så kan vi ikke forandre ret meget i vores samfund. Jeg tror, vi må få visdom til at fortælle mennesker om, hvad er Guds rige. Og vi som lever i Guds rige, det er givet os at forstå og kende Guds rige. Sådan at, jeg har sådan en lille historie inde i mit hoved, hvor jeg tænker, hvis nu der kom nogen fra et universitet og sagde, Frank, må vi godt få adresselisten over kirkens medlemmer, må vi godt kontakte dem alle sammen og besøge dem alle sammen og sætte os ned med dem et par dage. Og snak med dem om, hvad det er at være med jeres kirke, og det at være kristen, hvad det var for noget. Og så sætter os alle sammen i stævne på den måde der, og så undersøger vi at stille spørgsmål. Hvad vil det så komme ud af undersøgelsen? Det synes jeg var interessant at tænke på.
Det, der burde komme ud af undersøgelsen, det var, at der vil være nogle fælles værdier, som ikke handler om påklædning og hvad vi spiser og drikker. Det handler om noget andet. Det handler om Guds rige. Der må være noget, som kendetegner os som menighed, som kendetegner os som kristne. Og det må være Guds rige. Jesus han siger, omvend jer, for Guds rige er nær. Omvend jer, det betyder faktisk, ændre din måde at tænke på. Himlen er uforanderlig, men du og jeg, vi forandres. Og derfor er det vigtigt, at vi lader Guds ånd forvandle vores sind og vores tanker. Det er blandt andet derfor, vi også er her, og vi sidder sammen. Undervisning efter undervisning. Vi ønsker at lade hans undervisning, Jesu ord, forvandle vores sind og vores tanker. Og Helligånden ønsker åbenbar skriften for os. Så det brænder i vores hjerter, så vi forstår, hvad det er, vi læser. Så vi forstår, hvad det er, Jesus han har gjort. Og der er bare en kamp i vores samfund, og vi skal bare være frimodige. Vi skal være frimodige. Vi skal være meget frimodige. Fordi det er mennesker faktisk. Vi har nogle naboer. Det er sådan lidt uhyggeligt at køre forbi deres have for tiden. Der stikker sådan skeletter op af græsplænen. De elsker Halloween, og de tyvstarter før alle andre, og så har de simpelthen taget sådan nogle skeletarmer, der stikker op af græsplænen. Det er sådan lidt interessant at køre forbi der. Deres græsplæne. Og det som jeg tænker på, det er, de er helt frimodige. De ønsker, at det skal være en del af dansk kultur. Og en eller anden har fundet ud af, jamen, hey, vi skal da også have det ind på skolerne, så nu fejrer man også Halloween på skolerne. Det er meget frimodigt. Vi skal også være frimodige. Og vi skal fortælle mennesker om Guds riges værdier. Og det kan vi kun ved at leve i Guds rige, ved at kende Guds rige og hans værdier. Jeg har sådan en interessant oplevelse af nogle gange, jeg kører rundt med folk, som ikke er fra Danmark, som måske er på besøg her. Og Ray Booth og hans kone, de har været her i Danmark igennem mange, mange år. Kom her mange gange. De havde deres datter med, så kørte jeg rundt med dem. Det var sjovt at høre, hvad Ray og hans kone, de fortalte deres datter. De fortalte noget om Danmark. Jeg tænkte, kan jeg vide, hvordan de har set Danmark igennem 10 år? Kan jeg vide? Det er sjovt at høre. Så tænker englænderne, at de forstår ikke os. Danskerne forstår ikke engelsk, men det gør vi faktisk. Så vi kan godt høre, hvad de siger om bagved. Og så tænker jeg, det er bare sjovt, de har observeret det. Ryan siger, læg mærke til, hvor rent det er. Danskerne er altid ryddeligt. Jeg tænker, måske. I hvert fald i forhold til England, siger han så. Læg mærke til, hvor stort det er her. Og så kom han med alle mulige ting. Han havde observeret noget ved at være blandt os. Og det er som dansker. Men vi er os her som en del af Guds rige. Og hvad er det, vi observerer? Og jeg tror på, at vi skal få lov til at se Jesus iblandt os. Jesus i os, Jesus gennem os. I alt, hvad vi gør, det er hans værdier, der bare kommer gennem os. I alt det, vi står i alt det, vi går igennem. Og det er så dejligt her om søndagen, at vi er sammen, så kan vi takke Gud for den uge, der snart er gået. Og vi kan sige ham tak for den uge, som kommer. Og vi kan bede ham om, at han må åbne døre for os. Han må skabe en vej for os, hvor vi kan få lov til at være ambassadører for hans rige, der hvor vi er. I al vores svaghed, i al vores menneskelighed, der har Gud kaldet os, som han kaldte Peter og disciplene omkring ham. Han kaldte helt almindelige mennesker, som Jens han talte om sidste søndag. Helt almindelige mennesker, som ikke havde ret meget at prale af. Han kaldte dem, og han sagde, jeg vil give dig himmerigets nøgler. Wow. Jeg vil betro dig mit rige. Jeg vil give det til dig. Og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Jeg glæder mig også til, at vi skal på menighedslejren, vi skal være, sige Gud tak for alt det, som er sket gennem 25 år. Men endnu bedre er, vi skal se fremad på det, som Gud har for os som menighed. Han har en plan.
Han har skabt kirken med et formål. Han har givet os alt sit. Han har betroet os sit rige. Det er fantastisk. Og jeg må sige, når jeg tænker på vores venner, som er flygtet, som stadigvæk er på flugt, der har ét ønske, det er at blive en del af det her rige. Så tænker jeg, wow, må vi være sådan taknemmelige over, at vi er en del af Guds rige. Må vi også være taknemmelige over, at vi er en del af det samfund, vi er en del af. Og må vi blive ved med at bede for vores samfund. Må vi blive ved med at bede for Danmark. Må vi blive ved med at bede for Danmarks værdier. Fordi der er en kamp om værdierne. Må det ikke være tidsånden, der råder, men må det også være Guds ånd, der inspirerer vores politikere og ledere. Kan vi ikke rejse os op og bede for vores land? Jeg ved godt, det er ikke sådan, det plejer vi ikke sådan at gøre, sådan en søndag eftermiddag, men vi er sat her, og vi kender hans rige. Vi kender ham. Lad os bede sammen. Jesus, vi takker dig. Vi priser dig, Jesus. Tak, Jesus, du gav dig selv, og du banede vejen ind til dit rige. Og Herre, vi tager imod. Vi tager imod i Jesu navn. Vi takker dig, Jesus. Du er Guds søn. Du er Messias. Du er den opstandende. Herre, vi tager imod, og vi tror det i vores hjerter. Vi bekender det med vores mund. Herre Jesus, du er vores Herre. Du er vores konge. Og tak, Jesus, du er konge i Guds rige. Tak, fordi dit rige er her midt i blandt os. Herre Jesus, vi takker dig, vi priser dig. Tak, vi kan være kirke på dette sted her. Herre, vi velsigner Varde i Jesu Kristi navn. Tak, Jesus, at det, som er i himlen, det må være her. Herre, vi takker dig. Tak, Jesus. Tak, Herre, vi kan velsigne Danmark. Herre, vi beder om noget over Danmark. Herre, vi beder om noget over vort land og vores regering. Herre, vi beder om, at dine værdier, og ikke tidsåndens værdier, må råde og regere dette land, Herre. Det beder vi om i Jesu navn. Tak, Herre, at vi både er lys og salt i denne verden, i dette land, Herre. Herre, vi takker dig. Vi priser dig for den, du er. Tak, Jesus. Vi takker dig også for den uge, som er gået, Herre. Som snart er gået, Herre. Tak for din trofasthed. Tak, Herre, at du går med os. Tak, at du er trofast. Du er stærk, selvom vi er svage. Selvom vi føler os fattige, så er du rig. Tak, at vi er rige i dig. Vi er stærke i dig, Jesus. Herre, vi takker dig for din trofasthed. Og vi takker dig for den uge, som kommer. Tak, Herre, at du sender os ud som dine ambassadører, Herre. Som udsendinge i dit sted, Jesus. Herre, vi takker dig for frimodighed. For kraft og styrke for dig, Jesus. Til at være dit lys i denne verden, Herre. Herre, vi takker dig. Vi priser dig. Herre, vi beder også for vores bror, Matti. Herre, vi beder for ham. Tak, at du beskytter ham der, hvor han er i skjul i Tyskland, Herre. Herre, tak, at du har hørt hans råb fra hans hjerte. Tak, Herre, at du er den, som går foran ham, Herre. Du baner vej for ham, Jesus. Tak, Herre. Tak, Jesus. Tak, at du giver os ører, som kan høre, hvad du har at sige til din kirke i dag. Det beder vi om, Helligånd. Tak for åbenbaring på alle områder. Tak, Herre, i Jesu navn. Amen. Amen.